Her med endnu en video, og i dag der spiller vi endnu en gang Hardcore episode 2 sæson 2. Wow, det passer fint. Men hvis I allerede kan lide den her video og det I nu ser på her, så husk at like og subscribe og del og slå klokken til, det vil gøre mig glad. Og så skriv en masse positive kommentarer, som jeg så nok skal tjekke og like, og, eller jeg like og give hjerter og sådan noget der, og fastgøre og sådan, hvad jeg nu gør. Men jeg skal også, og jeg skal nok også besvare jer så mange af jer tilbage, som jeg nu kan nå. Det er jo ikke alt, jeg kan nå. Men ja, jeg har i hvert fald lige haft optaget den Mindlock episode. Og så vil jeg også lige optage sådan en her hurtigt, så jeg havde lidt video, fordi som jeg nok har sagt i flere ham, der står lidt i vejen. Det sagde jeg også lidt, men det har jeg ikke set endnu, for jeg ved ikke, hvornår de kommer ud, de her videoer. Jeg skal lige have redigeret, renderet, og så skal den uploades til en bestemt dato, som jeg finder ud af. Som jeg sagde, der kommer nogle videoer, mens jeg er væk, fordi jeg tager på ferie, juleferie, hvor vi skal holde jul over ved min kærestes familie. Så ja, men der vil i hvert fald komme nogle videoer, som jeg får pre-recordet sådan i weekenden. Se, hvor mange jeg nu får ud. Så jeg ved, kan jo ikke sige, hvornår de kommer ud, så ja. Fordi jeg skal også noget renderet, hvis jeg ikke får renderet. Det kan godt være, at jeg får optaget det flere, end jeg kan nå render på de dage, eller til det er jo så til her i morgen senere, fordi det kan jeg jo så ikke vide, men den er lidt over 3 om natten, hvor jeg sidder og optager den her video. Så ja, det var bare lige det, jeg ville sige i starten, og så bare lad os komme med, før at jeg snakker for meget. Så ja, lad os bare komme i gang med videoen. Men det var i hvert fald det lille halløjse. Der er stadig masser af slime. At det er et godt sted at grave os ned i en mine, et sted, vi bor bare herinde, og jeg har ikke engang nogen tools endnu. Det er ikke særlig fedt. For hvad gør vi så ved det? Hvad gør vi med det? Jeg skal bare lade mig lige slime der over alt det hader af det her. Igen er der tre, der ikke er nogen slimes ved, som er mere nemt. Måske det her. Jeg skal bare holde øje en gang med den. Også bag mig og sådan noget der. Jeg skal holde øje alle steder. Okay, bare skynd os at sætte det træ. Og så løb tilbage i huset, tænker jeg lidt. Men jeg vil helst ikke optage eller bare spille hide and seek, fordi hvis jeg nu dør, som I nok ved, så gjorde jeg det jo i den første sæson, jeg havde. Er det? Nå, der her har jeg lagt nogle ting, eller hvad? Nå, det var ellers det hus. Hvad har vi? Det der mad skal vi bruge. Så skal vi... Har ikke noget kraften til på nogen steder. Ham der står lidt i vejen. Det kan vi sætte... Crafting table. Og jeg har træet der. Bare lad os starte med det her, og vi skal se, hvor langt vi kan komme. Jeg aner ikke, hvordan det bliver der. Ham der, han står og fylder, han har ikke nogen her endnu, okay. Det er så også fint med mig, men lad mig se.
Lad os starte med at lave sådan en der. Og jeg går altså ikke ud for huset, jeg starter bare lige. Ja. Med at mine i første omgang, tænker jeg også. Skal jeg bare se, hvor skal det være henne, hvorfor når jeg vil. Det skal nok ikke være lige der. Det skal være. Crafte. Okay, den her video kan jeg ikke blive meget længere, men ja. Så jeg synes ikke lige det, jeg skulle lave den der. Lad os se, hvor længe vi kan overleve. Om vi skal have en tredje episode eller sådan noget der, så om den her sæson 2. Vi skal bare, jeg tænker, at vi bare arbejder os udenfor hele tiden. Vi må ikke lave andet, når vi er udenfor. Okay, vi må godt få det til at være dag igen. Det er så også den del af challengen, vi skal lave. Og jeg hørte godt dig. Ja, ja, der var vågen der. Se hvor meget du får ud af alt det her. Sådan der dø. Det er det challenge, den går ud på. At se hvor meget man får ud af alt. Slime heller i scenen. Eller alt huset og sådan noget der. Lad os lige få minet hele huset ned i dag. Måske. Det er bare en sød slime. Det er nogle søde slime, der er sat der. Det er min død, det her. Det er det så ikke, fordi den kan ikke rigtig gøre noget, men det kan de der. Så igen. Hjælp! Ui, ui, ui. Find det. Jeg er god til at dræbe dem her. De har ikke ramt mig en eneste gang. Ja, den der gider ikke. Smadrer hele huset. Det er den nye challenge for i dag, vi skal smadre hele huset. Og det går ud på hver gang. Og så skal vi dø til sidste episode. Nå, fordi jeg er lidt godt træt af det, som jeg siger. Jeg synes ikke, det er så sjovt, som jeg havde regnet med at lave den. Øj, nu kommer du igen. Nej, gå væk. Det er ikke nødt til at dø. De små, de ligger lidt slemligt. Ikke dig. Men dig. Så skal vi bare. Ah, så shit. Så kommer der en del. Den havde altså ikke lige hørt. Og set. Kom nu. Jeg har ikke så meget tid. Jeg skal ud og overredigere den. Video i dag, altså slime, men det er meningen, jeg vil bare lave. Øj, hvis jeg ikke dør nu, altså det skal jeg helst ikke. Hvis jeg hovedet lige igen. Crafte. En økse til. Og så skal vi spise lidt hurtigt. Og ja, der bliver klippet noget der, kan man mærke.
bare gå hurtigt og med resten af huset, tænker jeg. Og jeg fik en chok af dem der. Så de gav mig om mig det chok, hvad sker der for det? Det var ikke særlig fedt at vide, de kunne give en et chok. Oh. Hej. Nu er der sådan snart ikke mere hus tilbage. Så den completed lige lidt. Det går langsomt i forhold til. Det er næsten blevet det kedeligere, det efter jeg har lavet en sæson af det allerede, men ja. Så jeg... Så var det ikke spændende mere. Det kan også være. Jeg ved ikke om jeg overhovedet. Jeg har snakket over meget af det, men det er så lige meget. Så mangler vi faktisk kun her gulv. Jo, jeg tror bare at jeg stopper den her sæson her. Nej, fordi jeg havde åbenbart lavet et map, der var kedeligere end jeg husker den som, at den skulle være. Et hus nedlagt. Dø. Okay. Jeg vil afslutte videoen ved at sige, at det var... Jeg kunne godt lige lave det her til start med, men jeg er så døde lidt, synes jeg, fordi jeg ikke fik lavet noget. Og så det her, det er den sidste episode. Så lad os bare dø til den der. Og se om vi når skader den før den. Bare med hånden. Krammer så. Ja, du kan godt. Hov. Er jeg død til en... Slime. Men ja, det var det, jeg havde lyst til. Så ja. Ikke rigtig så meget andet end at sige, at vi... At jeg vil takke af for denne gang. Og så var det bare det, tænker jeg. Og her ligger mit loot. Hov. Jeg havde måtte ikke lave det. What? Oh, det er ikke det rigtige hardcore, det her. Ups. Nå, okay. Det er bare et flat roll. Men jeg vil bare sige, at... Jeg vil slutte det nu, så vi lader os bare dø igen. Wow, der kommer mange slimes. Normalt vil man ikke kunne vise spawnet, men det kan jeg som bare. Men ja, ja. Men jeg slutter den her og sletter det her map, fordi jeg lavede en fejl. Hvad kaldte det? Hardcore sæson 2. Jo, det er en hard... Jeg ved ikke faktisk, om det er hardcore, eller om det bare var en normal survival, jeg kom til at lave på den her. Men det er så lige meget. Men jeg vil bare slutte den for denne gang. Så vi ses i min næste video. I må have det godt indtil næste gang. Hej.